Jeppe. Og dem kender I måske, I gør måske ikke. Markus, ham har I set i nogle videoer. Ja. Jeppe, han kommer ud på en københavnertur, som vi har været på med klassen. Og de går bare i min klasse, så nogen fra klassen kender den nok. Ja, det gør de, håber jeg, hvis de kender den fra klassen. Det vil være sådan lidt, hvis de ikke de kendte. Ja. Nå. Men i dag der skal vi bare lave nogle udfordringer, som I har sendt til os, som vi skal lave. Vi har fået rigtig mange, og drengene her, de er lidt nervøse. Så I har ikke været søde, der vil sige. Ja, I har ikke været søde. I har givet os sådan, der er en eller anden, der har skrevet klip dit hår, og det er bare sådan, nej, det gør det ikke. Vi laver ikke sådan noget klip dit hår, men hvis I vil være med i sådan videoen, så husk at skrive en udfordring ned i kommentarfeltet, og så kommer det måske med i næsten. Men jeg synes bare, vi skal gå i gang, dreng. Så den første starter vi bare med. Prank call en person. Godt. Så taler jeg. Hallo? Hvem taler jeg med? Blokeret! Ring igen. Vi ringer igen til ham Niklas Bassen. Kan jeg lige... Han er med i vores Pokémon Adventure. Ja. Kom så. Ja? Hallo, det er fra regeringen. Vi har modtaget, at du har betalt rigtig mange coins for Pokémon coins. Og prøvet at logge ind og få 25.000. Og du har også hacket. Desværre. Men du har hacket. Så vi bliver nødt til at bande din account for 4 timer. Hvad? Vi bliver nødt til at bande din account for 4 timer. Okay, nu du kan bare hacke eller sådan noget, et eller andet, hvad du siger. Hold din Fuck, det er seriøst. Og den Pokémon, der bor, den er blevet bandet. 3, 2, 1. Nå. Sådan der. Sådan gik det. Prank-callet ham, og han troede faktisk på den. Udfordringen er, at vi skal drikke et glas citronsaft. Ej, det er ikke så meget. Det er ikke så meget. Men det er ret surt alligevel. Ja. Så, det er rigtig citron. Ja. Så vi siger bare 3, 2, 1, go. Det smager faktisk meget godt. Det smager godt. Det smager af sukker. Man kan ikke have præst om det. Ja, eftersmagen, det var det sukker. Ja, Det smager mega og godt. det sidder i halsen. Det smager mega godt. Det går ned i mine mandler. Det smager mega godt. Fuck, hvor ulækkert. Hold nu kæft. Det smager godt. Og så går vi videre til næste. Næste udfordring er, at vi skal spise et rå pasta. Det er ikke godt ud tænderne. Hvor helvede. Så jeg starter, guys. Og girls. Så og måske bliver det lidt hårdt for Jeppe, fordi han går ikke lidt til fodbold, gør. Jeg har gået. Ja, så mig og Maus, men det er sådan en mega flad bold. Den er pisseflad. Så jeg tror ikke, vi kan få 10 hjertetag, faktisk. Er du klar på tur? Nej! Jeg klarer det. Skal jeg sige. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvor er det heldigt. Idiot, Jeppe. God tur, Jeppe. Hvordan kan du komme? Det skulle da sådan. Hvor høj er det? 1 meter, eller hvad? Sgu ikke. Og der er det godt af Jeppe. Det var bolden. Så kommer han der. Ja, kom. Jeg griber. Dygtig. Nu er det så blevet tid til mail challenge. En for alle og alle for ske. Yes. Det er blevet tid til mail challenge. 2, 1, 1. Jeg har taget min. Jeppe han er i hvert fald klar. Så tager jeg min. Er du klar? 1, 2. Fuck, der er ikke luften. 1. Magnus har også tabt den. Han holdt det ikke i munden, så nu gør jeg det. Ja. 1 for alle. Måske. Hvor er du ulækker.
hvad skal vi til nu? I hovedet ned i vand, der satte i GoPro. GoPro. Og så Det optager lidt med, når vi tager hovedet ned i vandet. og så her så bliver selvfølgelig Emil i. Og så først ned i vand, og så Emil. Er det ikke så? Ja, jo. Det ser se mega dumt ud. Ja, men I kan også se vores ansigt, hvordan det er. Ja, og vi gør det nok udenfor, så. Nej, det skal Skal vi gøre det indenfor? Nej, det gør vi sgu da ikke. Vi gør det udenfor. Så vi gør det udenfor. vi går bare i gang med at gøre det, og så ses vi, når vi gør det. Nu skal vi lave en mel og vand challenge. Nu gør vi det. Yes. Så det var fint nok, I guess. Ej, du skal smøre det hele hovedet. Jeg skal bare på totalt. På den her video, giv et like. Og hvad ellers? Subscribe, og indtil da, styr på det.